Hej, jeg vil gerne fortælle lidt om masse- og tyngdekraft, og det er nogle nye fysiske størrelser, vi skal have fat i her i kurset. Vi har først masse, som jo er det, man sådan lidt fra dagligdagen forbinder med en vægt, altså hvor meget noget vejer, men hvor det her med vægt i virkeligheden snarere er noget med, hvor meget den tynger ned i vores hånd, som så er masse en langt mere grundlæggende egenskab ved stoffet, og det vil sige, at massen den ændrer sig ikke, uanset om det her stof det står på jorden, eller på månen, eller svæver frit ud i verdensrummet, så har det den samme masse, mens man kan sige, at vægten af en genstand, som altså er det, vi mærker, hvis vi holder genstanden i hånden, den vil føles betragteligt lettere, for eksempel på månen, end den gør på jorden. Masse, det skrives med symbolet lille m, og SI-enheden for masse er kilogram. Og det kan virke lidt mærkeligt, at det er en enhed med et præfiks, der er vores SI-enhed, men sådan er det nu engang. Bemærk i øvrigt, at jeg vil forsøge at gøre et nummer ud af at kalde det for kilogram, og jeg synes, I skal gøre det samme, netop for at man ikke får blandet det sammen med kilo, som jo bare er et præfiks, og for eksempel også kunne være kilometer, eller kiloton, eller alt muligt andet. Så kilogram er altså SI-enheden for masse. Udover kilogram, så er der et par andre enheder, der er værd at nævne. Der er enheden unit, eller atomic mass unit bliver den også kaldt. Jeg tror, I kender den fra kemi, de er der har haft den der. Og det er altså en enhed, man bruger for meget, meget små masser, som man typisk har, hvis man er nede og kigge på enkelte atomer eller molekyler. Derudover så, hvis vi har noget meget tungt, så bruger man ofte enheden ton. Og ton, den er heldigvis forholdsvis pæn i forhold til kilo, i det den jo bare er 1000 eller 10³ kilogram. Unit derimod, der er omregningsfaktoren lidt mere besværlig, så der skal man lige have fat i en tabel eller noget at slå op, og den er så 1,6605 gange 10 minus 27 kilo. Og det svarer altså cirka til massen af en elementar partikel, så det vil sige massen af en proton eller en neutron, altså bestanddelen i en atomkerne. Det kommer vi tilbage til, men jeg tror, I har haft lidt om det i kemi. Hvis man skal bruge andre masseenheder, jamen så er det typisk bare kombinationer af enten enheden gram med et passende præfiks, eller helt uden præfiks. Så det kunne for eksempel være milligram, eller mikrogram, eller gram, og så selvfølgelig kilogram, der altså er SI-enheden. Går man op i større masser, så bruger man ikke for eksempel megagram og gigagram osv., så bruger man ton, og så putter man så derefter præfikser på ton, så man kan tale om kiloton og megaton osv. Men det er sjældent, vi kommer op i så store masser i det hele taget. Så der vil man måske også i det hele taget bare bruge kilogram og eksponentiel notation. En anden væsentlig størrelse, vi skal have kigget på, det er kræfter. En fysisk kraft, det er noget, der for et eller andet sat i bevægelse. Og vi bruger symbolet store F for at beskrive kræfter. Og det store F, det kommer fra engelsk, hvor en kraft hedder force. Så det står for force. Og SI-enheden for kræfter, det er Newton, opkaldt efter Isaac Newton. Og den forkortes med et stort N. Kræfter er altså noget, der får noget til at bevæge sig. Man kan jo for eksempel bruge tyngdekraften som et eksempel. Hvis jeg har noget liggende, som ikke er understøttet af noget, jamen så vil tyngdekraften få det til at falde, indtil det rammer et eller andet, der stopper det. Og andre kræfter, de virker lidt på samme måde. De sætter noget i bevægelse, medmindre der er en anden kraft, der modvirker dem. Og jeg har taget en lille figur med, hvor der er nogle forskellige kræfter tegnet ind på en kasse, der står på et skråt underlag, så nogen skal I nok nå at blive trætte af hen mod slutningen af kurset. Foreløbig, så skal vi ikke rigtig kigge på det sådan i flere dimensioner og med skrå kræfter og alt muligt andet. Vi nøjes med at kigge på den ene kraft her, som er tyngdekraften. Og tyngdekraften generelt kommer af, at der er en tiltrækning imellem alle genstande, der har masse, hvilket vil sige alle sådan normale genstande. Og den tiltrækningskraft, den afhænger dels af, hvor meget de to genstande vejer, og hvor langt de er fra hinanden. Så hvis jeg har 2 kuglepenne,
så vil der være en minimal tiltrækning imellem dem, fordi de har en masse, og denne her tiltrækning bliver faktisk en lille smule større, hvis jeg rykker dem tæt på hinanden. Den er dog meget lille, fordi i den formel, jeg har skrevet op her, der er der et stort G, som vi jo ikke rigtig kommer så meget mere ind på, som er en naturkonstant, gravitationskonstanten, som er et meget, meget lille tal. Så tyngdekraften bliver først rigtig mærkbar, når vi har med meget, meget store masser at gøre. Og eksempelvis jorden har en meget, meget stor masse. Og det gør, at jorden trækker i genstanden med en rimelig stor kraft. De her genstande trækker så også i jorden med en rimelig stor kraft. Men da det er jorden, der er tungest, så er det som regel genstanden, der flytter sig, og ikke jorden. Så afhænger det af afstanden til genstanden, og i jordens tilfælde, så vil det være afstanden ind til centrum af jorden, man bruger. Men da jordens masse og afstanden ind til centrum er rimelig konstante for det meste af det, vi laver, fordi vi som regel befinder os på eller i nærheden af jordens overflade, så har vi taget en lidt kortere version af denne her tyngdekraftformel. Og det er så den, der står i tredje linje her, F tynd lige med m gange g. Og det er den, vi kommer til at bruge her i kurset. Den øverste generelle formel, som figuren til højre også hører til, den er egentlig ikke pensum på B-niveau, men det er altså derfra, det stammer, at der er den her massetiltrækning mellem alt, der vejer noget. Men i det den ene genstand, der trækker altid af jorden, og afstanden til jordens centrum er nogenlunde den samme, så har vi altså simplificeret den til den der F tynd er lige med m gange g. Og m, det er jo så massen af den genstand, vi har, og g, det er noget, der hedder tyngdeaccelerationen. Og den kommer altså af alle de der andre størrelser, og den er forholdsvis konstant. I Danmark er den 9,82, og den får enheden newton per kilogram, eller meter per sekund i anden, afhængig af hvad man regner med. Vi vil starte med newton per kilogram, og så vil vi hen mod slutningen af kurset gå til at bruge meter per sekund i anden. Men det er to måder at skrive det samme på, så man kan enten skrive newton per kilogram, eller meter per sekund i anden. Vi kommer til at skulle regne med den og bruge den formel, og som regel denne her tyngdeacceleration for Danmark, men den kan være anderledes afhængig af, om man er et andet sted på jorden, og det skyldes noget med jordens rotation, som altså lidt kan gå ind og påvirke en lille smule i størrelsen af den kraft, vi bliver hævet ned mod jordoverfladen med. Men det kan I læse mere om andet sted. F tynd er lige med m gange g er altså formlen, vi skal bruge for tyngdekraft.